alle sammen. Jeg har fået mit cover på mit stald, så nu kan I kigge på mig. I kan jo bare ud. Det kan jeg sgu. Hvis der er nogen af jer derude, som der vil prøve så ud og så cykle med os, så er det en lille by, Engstrup. Postnummer 9480. Jeg gør da. I hørte det herfra først. Og det er for en dato. Den 13. november. Klokken 16:00. Så det bliver fedt at møde jer, hvis der er nogen, som vil med ud. Så vi ses. Yes. Bye bye, gutter. Vi ses på den 13. november. Subscribe. Og det er nede. Vi mødes på. Der er sådan en hovedgade. Her et mejeri. Engstrup Mejeri. Der mødes vi. Så 16:00. Vi ses, gutter.